Hvad så alle sammen, velkommen til den vlog her. I dag der skal vi finde på et eller andet grinerne at lave, vi ved ikke rigtig hvad vi skal. Men selvfølgelig vlogger jeg som altid, så ja, lad os bare komme i gang. Nu har vi fundet ud af noget vi kan lave, vi tager i Netto. Hvad skal du have, Reinberg? Okay. Kav ud dit fede dyre. Det var lige da vi kørte fra Netto af. Så vi kørte vi igennem sådan en skov her. Og så tog vi lige de æbler her. Jeg ved ikke om de er i hvert fald gode til at lige prøve at kaste en efter. Jeg ramte lige her. Du kan se, der er æblesaft der. Jeg ramte lige her, mand. Lige her. Det er fandme verdensklasse, det der, mand. Prøv se, den er her. Så godt den er her. Ja. Fuck, hvor sygt. Tusind tak fordi I så med. Husk at subscribe, like og ja, vi ses i næste vlog.